Godmorgen, guys. Klokken den er 6:01 om morgenen. Grunden til, at jeg er op så tidligt i dag, det er fordi, at jeg skal i Godmorgen Danmark. Jeg blev inviteret i går, og de spurgte, om jeg ville komme med ind for at snakke om akne. Så det er mega spændende, og jeg tror, vi skal snakke lidt om, sådan, hvordan det er at have, men også hvordan det er sådan at dele ud omkring det. Så det er jo mega nice. Min kæreste sover, da det jo er tidligt. Så jeg samlede lige min makeup i går inde på værelset, sådan så jeg kan stå og lægge det her nu. Jeg skal nemlig også lave mit hår, og udsendelsen den bliver sendt 7:35, og man skal være der 45 minutter før. Jeg skal være i Tivoli klokken 6:50, så må man jo stå op. Det er seriøst så typisk mig, fordi at så vågner jeg klokken 4:45, altså 4:45, og så skal jeg lige tisse. Og så tænker jeg sådan, shit, jeg skal allerede op om en time, fordi jeg havde lagt ur til 5:45. Og jeg var mega træt, men fordi mit hoved bare kører, og fordi jeg sådan, jeg skal op om en time, så har jeg seriøst ikke kunne sove, så jeg ikke sovet siden 4:45. Hvilket også vil sige, at jeg har fået cirka 5,5 timer søvn, men det er jo ingenting, når jeg plejer at få 9 timer søvn hver dag. Og ellers i dag, når jeg ligesom har været i Godmorgen Danmark, så skal jeg skal mødes med Katrina og en, der hedder Faith, for at skyde lidt content til Duo, fordi vores drop kommer op her den 4. september. Yes, onsdag den 4. september er vores drop 2 sat til, så det bliver spændende. Vi glæder os rigtig meget til, at det skal komme ud. Så i dag skal vi lige mødes og skyde lidt billeder, sådan så vi kan have lidt til vores sociale medier og lave lidt larm. I min sidste vlog, der tog jeg jer med, da vi havde et ægte shoot, hvor vi også fik taget en masse billeder, men det her, det skal mere være sådan ude i gadebilledet. Og hvad skal jeg søge for, at jeg allerede har mistet så meget min farve. Det er bare så irriterende, hvis ikke man holder det nærmest ved lige hver dag, så forsvinder det sgu. Men nu lægger jeg lige lidt bronze ned af halsen, så hjælper det lidt. Det er lidt sjovt, jeg skal ind i fjernsynet og snakke. Jeg har været i God Aften live før. Der var en og snakke om min bog. Det var også nøjeren, fordi det var jo sådan en sårbar fortælling eller sådan. Men der gik det ret godt. Og jeg ved også, at min mor, hun sidder klar og skal se det. Og senere i dag kl. 15, der har jeg endelig fået en tid hos mine vippe- og bryndame, Christina X Lashes, fordi jeg skal have lavet lashlift og farvet mine øjenvipper, og så skal jeg farve min øjenbryn, fordi det er så lyst. Jeg plejer altid at få dem farvet, for ligesom at få lidt definition i mit ansigt, men lige nu, der er det bare sådan, jeg føler mig helt bleg her, fordi at sådan, there is no color. Så jeg farver lige min øjenbryn op, og så vender jeg lige tilbage til, når jeg er færdig og skal lave mit hår. Klokken er blevet 6:28. Jeg skal også snart smutte herfra. Jeg bor heldigvis rigtig tæt på, så jeg kan faktisk bare gå derned. Men det er lige begyndt at sile ned. Altså seriøst, det står ned i stænger. Fucking irriterende. Men jeg vil lige vise jer, at jeg er begyndt at lave mit hår på en lidt anden måde. Så jeg bruger et glattejern. Det her det er sådan en fancy et for Dyson. Men man kan egentlig bare bruge et glattejern. Jeg synes, det er en ret elegant måde at lave sit hår på. Det bliver bare virkelig flot. Jeg lavede det her sidste fredag, da jeg skulle i byen med mine veninder. Og sådan, jeg fik bare virkelig komplimenter på det. Så jeg tager det egentlig bare ned, og så snuger jeg det bare den retning, det skal ligesom vende. Men nu sidder det lige lidt fast. Kom nu. Ja, okay. Så laver det lige sådan en lille bølge. Den her bliver godt nok lidt underlig. Vi prøver lige igen. Så tager bare en lille tørt hår, og så bøjer jeg det sådan her. Det passer meget nemt, og det bliver virkelig flot, synes jeg. Så kan I se, så giver det sådan lidt en lille krølle. Og så når man sådan rærer det, så ligner det der sådan blowout-effekt. Det er virkelig flot, så det tænker jeg jo, jeg kunne lave her nu, hvor jeg skal i fjernsynet. Ej! Jeg laver det også lige på den anden side. Så har jeg fået gjort mig klar, lagt makeup og lavet hår. Jeg sagde ikke engang, hvad datoen var, men det er onsdag den 21. august 2024. Så nu skal jeg lige have nogle sko på, pakke en taske og nok i en jakke. Hvor mange grader er det? 18 grader. Og så i hvert fald have mig en paraply med. Lige et hurtigt outfit-check. Tada! Min strik og mine jeans, de er fra H&M. Og så har jeg bare lige taget mine sorte clarks på. Så ja. Så er vi sgu ready til regnvejret og Godmorgen Danmark. Altså, det er ikke bare regner, det er regner. Det er virkelig voldsomt, virkelig voldsomt regnvejr. Jeg ved ikke, om vi kan fornemme det. Indgangen er lige herhenne, så jeg er der lige om 2 sekunder. Min hæle er seriøst helt våde, fordi vi ligesom kommer ud i regnen og går. Men det regner virkelig meget, så der er seriøst søer af vand. Irriterende. Slay! Hej! Skal jeg bare? Okay. Nå, jeg skulle bare lige sige noget. Skal vi bare lige finde der, hvor de filmer? Nå! Måden jeg er inde i Tivoli nu. Det er lidt irriterende, der regner sådan. Jeg har den her forply hovedet fyrt 40 gange. Skal vi finde ud af, hvor det er? Dragbådene. Hvorfor kan jeg ikke finde orangeriet? Hvor fanden er det her? Tror du, det er den her vej? Eller den hovedet? Da jeg kom ind, så gjorde han sådan med hovedet, sådan bare gå ind. Og så gik jeg ind, og så råbte han efter mig. Hacker! Men så er det, fordi jeg skulle indenfor. Men han havde ligesom ikke gjort
sådan her. Han lavede den der, sådan bare gå ind. Så tænkte jeg, nå, ej, nu ved jeg ikke, hvor jeg er. Hvor fuck er orangeriet? Okay, jeg skal lige lægge alt, og så lige tage mig sammen. Den er lige blevet 8:05, og jeg er nu på vej hjem fra studiet og har været i fjernsyn. Det var sgu sjovt. Jeg føler faktisk, det gik godt. Nu skal jeg lige hjem og genudse det, for lige at sådan se, hvad man har sagt og sådan noget der. Men jeg har allerede fået besked om, at jeg gjorde det godt for min mor og Christine, jeg arbejder med. Så jeg håber, det bliver godt, men jeg skal lige hjem og vække min kæreste. Og det stoppede med at regne. Det sådan, regner lidt stadigvæk, men det var sjovt. Jeg var sådan lige inde i make-up'en og få touchet mit hår op. Sådan noget elsker jeg. Godmorgen. Godmorgen igen. Klokken den er lidt i 11. Jeg var så smadret, da jeg kom hjem, så jeg kunne, altså, ja. Min kæreste lå og så sød ud inde i sengen. Min kæreste lå og sov stadig, og så tænkte jeg, ved hvad, jeg er simpelthen så træt. Jeg lever på 5 timer søvn lige nu. Lad mig lige sove lidt videre. Så jeg gik faktisk bare ind og sov videre. Jeg har aldrig set så glam ud, når jeg vågnede. Just woke up. Vitterligt. Nå. Men så jeg fik lige sovet sådan 2 timer ekstra, og det tror jeg virkelig har gjort alt for min dag, for jeg skal også til håndbold senere i dag, så sådan, det er virkelig godt. Så nu er vi lige stået op, og nu skal vi se mit indslag i Godmorgen Danmark. Det bliver så nice. Så skal se, hvordan det er gået. Ej, se, der er vi. Jeg var i studiet med Isabella Mundberg. Hun er meget på TikTok, og så deler hun ud om sin akne, hvilket er mega sejt. Men ej, det er helt sjovt at se mig på fjernsynet. Nu skal vi se det. Godmorgen, velkommen til jer tre, Louise, Isabella og Fulvia. I er alle tre forskellige steder i livet, men har det til fælles, at I har haft eller har akne. Det var bare sådan, at jeg spiste ordentligt, om jeg spiste sundt nok. Hvordan husker du tilbage på den tid? Jamen, jeg husker det som en svær tid, og jeg tror, jeg havde mange spørgsmål til det, fordi jeg følte mig meget alene med det. Hvordan poppen? Nå, men nu skal vi se videre, og hvis I har lyst til at se den, så kan man se det på TV2 Play. Så ja. Klokken den er blevet 11:45, og nu skal I lige høre, hvad planen er. Fordi det virkelig har regnet mig i dag, så har Faith, Katrine og jeg lige rykket vores aftale her klokken 12 til klokken 13. Og fordi vi har det, så tænker jeg også lige, at jeg skal have noget frokost inden. Det er stadig sådan helt vådt på jorden, men det ligner sådan, at det klarer lidt op. Skyerne, de er sådan tynde, så man kan godt fornemme, at der er sådan solskin bag. Og det er godt til billeder. Jeg ved faktisk ikke lige helt, hvad de har tænkt over, når vi skal skifte tøj. Fordi vi skal mødes på Værnedomsvej, og jeg er sådan, hvor skal vi skifte tøj hen? Jeg overgår det faktisk ikke helt, to be honest. No. Men jeg kommer lige med et lille hack, fordi jeg synes, Volt, det er blevet sådan virkelig, virkelig dyrt. De sætter priserne op, altså sindssygt meget. Og de seneste gange, jeg har bestilt Volt, så har det bare været mega dyrt, og der har altid været forsinkelser på en time. Totalt irriterende. Så der er sådan en anden app, der hedder Boss, og det her, det virker kun, hvis du har lyst til enten Otto Pizza eller Jagger, eller noget, der noget er en tredje, de har. Jeg tror, det er, fordi det er samme ejer. I kan se det her. Rita, Otto og Jagger. Så hvis jeg skal bestille noget fra de steder, så bruger jeg altid kun Boss, fordi at det er seriøst dobbelt så billigt. Vitterligt. Og jeg tænkte faktisk, at jeg godt lige vil have Otto Pizza i dag. Man kan både sætte afhentning og levering, men jeg tror bare, at jeg selv gerne vil afhente. Afhentning, så har de seriøst frokosttilbud til kun 65 kroner. Det er virkelig billigt. Så man får en frokostpizza, og så en sodavand og en crust dip. Jeg fik det nemlig her forleden, og så tænkte jeg, det er røvbilligt. Det er et godt tilbud, og så det er mega nice for den her app. Så sparer jeg selvfølgelig lige leveringsomkostningerne ved selv at gå hen og hente det. Men det kan jeg lige så godt. Jeg skal have en kartoffelpizza. Jeg skal lige høre, hvad Skjold skal have. Skjolde, hvilken pizza skal du have? Jeg vil gerne bestille nu. Men skal jeg bare lige sige, hvad der er? Okay. Jeg vil lige cykle hen og hente vores frokost, så vi kan få noget lækker pizza. Kartoffelpizza og skinkepizza. Så har vi fået sådan noget crust dip med til. Og som vi kender os, god cola zero. Meget lækkert. Hvad skal vi se? Vikinger. Jeg har lige touchet min makeup op. Jeg har jo sovet med den og alt muligt. Men nu skal jeg bare lige cykle hen til Værnedamsvej, hvor jeg skal mødes med Katrine og Faith. Og så skal vi skyde lidt content. Så det bliver hyggeligt. Lad os komme afsted. Så er vi kommet til Værnedamsvej, og jeg er lige hoppet i den her bluse, som sagt kommer ud her den 4. september. Og vi er lige i gang med at skifte tøj. Vi har stået inde i den her port og skiftet tøj. Katrine har ikke lige bukser på. Men Faith holder lige.
Jeg synes, det ser cool ud. Yeah, that's really cool. Så er hun med igen. Endnu en gang den. And we have Faith, our photographer today. Vi er fuldt i gang med at tage billeder her. Faith, hun tager dem. Og nu skal I lige med. Det blæser virkelig i dag. Okay, jeg prøver bare lige at lade, så man kan tage sig igen. Ja. Lad mig så sige det til vloggen, og så skal jeg sige, at du er voks. Ja. Så. Jeg kan slet ikke koncentrere mig. Sorry. I will look normal. Skal jeg sige her? Jeg får altså. Hello. Så er der frokost i through the mall. And I really like the top one like that though. I think it's very cool as well. I got the idea this morning because I have a similar blouse to this. And then I was thinking I could wear this underneath my t-shirt. But then I have made it myself in a duo piece, so it was very nice. And then you could go out in that outfit as well. Like, that's a nice. Så har jeg lige skiftet top til den gule. Den er også flot. Vi har fundet et godt spot her, og Katrine er lige i gang med at tage nogle billeder. Individuals. Der er en dame her, om hun har prøvet parallelt parkere i sådan 20 minutter. Jeg har spurgt hende, om jeg skal hjælpe ved at dirigere, og hun siger nej, og hun bliver ved og ved. Det er sødt. Some serious business going on there. Faith har også vores duo t-shirt og vores duo belt på. Looking good. Så har vi været på shoot. Klokken den er nu 20 minutter i 3. Hvordan gik det? Det gik godt. Ja. Jeg tror, at vi fik meget godt faktisk. Ja, det er lidt svært. Der var ret meget trafik, ret mange mennesker og ret meget vind. Ja, så. Og især vinden er sådan den, der udlægger alle billeder. Fordi ens hår. Ja, og ens bukser. De bliver sådan. Ja. Thank you, Lex. Thank you, Lex. Jeg skal bare op til min cykel nu. Og Katrine, hvad skal du? Jeg skal hjem. Og så skal jeg redigere YouTube-video, og så skal jeg lave duo Instagram, hvad hedder det, planlægning. Ja, og ja, det er faktisk fordi, Katrine, hun laver også en Sakynthos vlog. Så hvis I kunne lide min vlog, så kan I jo se vores ferie, men fra et andet perspektiv i Myrnas vlog, som kommer op. Sådan, når den er færdig. Snart. Jamen, kom nu! Jamen, jeg ved det godt, men det er fordi, jeg ikke er så hurtig til at redigere, som du er. Den kommer snart. Godt, nu skal jeg have lavet lashes og øjenbryn. Jeg har faktisk taget makeup fjerner med, fordi det er nødt til. Og det er faktisk lidt irriterende, for jeg føler min makeup slayer i dag, så jeg er nødt til at tage den af. Ja, det er nødt til at tage den af. Ja. Men hvad man ikke gør for beauty. Yes. Så min cykel står lige der ved normal. Okay, så klokken den er blevet 15, og jeg er lige cyklet hen til Christina X Lashes. Jeg skal lige fjerne min makeup. Det har jeg lige taget med til. Så, farvel. Makeup. Men det bliver rart lige at få farvet min øjenbryn. Jeg skal vise jer, hvor langt jeg er nået på min hæklede taske. Jeg gad godt blive færdig med den i dag, faktisk. Forskellen. Tænk, hvis jeg bare stoppede her. Så har jeg fjernet makeup og lagt creme, som jeg også lige havde med. Så nu skal jeg lige have lavet lashes og øjenbryn. Ses om lidt. Så. Åh, jeg lurer faldt helt i søvn. Det var virkelig rart. Jeg fik lige en stabil lur. Vinden, så har min øjenvipper og øjenbryn fået lidt farve. Det trængte virkelig til, så det er så godt. Og nu vil jeg lige tisse, og så vil jeg cykle hjem til min kæreste. Så er jeg kommet hjem igen, og jeg skal lige vise jer noget, for jeg prøvede lige en hoodie, jeg har fået tilsendt. Duo 22 bliver jo forhandlet af Relevance, som også har Øhouse og Cape Cape. Så jeg har været så heldig at få den her hoodie. Jamen, se den. Den er seriøst så nice. Den fitter virkelig godt. Mega sejt, Anna. Den, jeg har på lige her, den er i en størrelse medium. Den er bare så rar og virkelig flot. Og jeg vil lige vise jer, hvor langt jeg er kommet på min hæklede taske. Det er jo den her taske, som jeg prøver at gengive. Den her købte jeg for sådan lang tid siden på Thais. Og jeg synes bare, den er så flot. By the way, hende der laver den hedder Silma Hæklerier på Instagram, og hun er seriøst så dygtig. Så det her, det er min taske. Den er selvfølgelig ikke lige så snatched som hendes, men jeg er faktisk virkelig stolt af den. Jeg synes faktisk, jeg virkelig har gjort det godt. Den er virkelig flot, og jeg har lært en masse nye ting. Så nu er jeg i gang med at lave hanken, og det her, det tog seriøst så lang tid. Så det er bare den man til, jeg skal lave her på den anden side. Og så når jeg skal lave kanten på den, så håber jeg lige, at jeg kan hækle de her snore ind i, fordi de er da godt nok irriterende at kigge på. Men ja, den håber jeg at blive færdig med i dag. Og i går, der fik jeg menstruation. Så god undskyldning til at gå ned og købe noget chokolade. Så i går købte jeg den her mega god Rittersport praline. Så den vil jeg også lige spise. Eftermiddags snack. Chokolade er bare min fave. Wow. Klokken er blevet 20 minutter i 8. Og se engang. Jeg har fået lavet hankene, og jeg har fået hæklet dem sammen. Nu er jeg i gang med at lave første kant rundt om, og så skal den lige have en ekstra kant. Men det er virkelig svært at finde hullerne på sådan noget side her. Men ja, det er bare det, jeg er i gang med. Men jeg skal til håndbold i dag. Det starter 20.30, så jeg kan cykle her fra kl. 20, og så kan jeg være der til tiden. Så jeg skal lige have skiftet til træningstøj, og så skal jeg egentlig bare ud og cykle med en god podcast i øjne. Så er jeg hoppet i træningstøjet, og ja,
Jeg fik engang en t-shirt i Zara og Moreau Polo. Så ja. Klar til bold. Så nu vil jeg hoppe til hoppe. Jeg vil cykle til Rødovre, hvor at der er træning. Og det her er mit cykle til håndbold outfit. Og jeg skal høre 1-2 for knus i hjerter med Mathias Bak. Hallo guys. Det er lige blevet en ny dag, men jeg tænker bare lige inden jeg slutter den her vlog, så vil jeg gerne lige stemme til Simpeprisen. Og så tænkte jeg bare, at jeg kunne gøre det sammen med jer. Så jeg er lige gået ind på Simpeprisen her, og jeg synes vi skal stemme. Stem på din favorit creators her. Okay. Første kategori, årets virale hit. Prisen årets virale hit går til den danske content creator profil, som i de seneste år har skabt det bedste og mest iøjnefaldende værk på de sociale medier, som er blevet set og delt af mange. Sin slot lider på gården Firose Eras Tour. De der igen. Aula beskrev, bliver bare nomineret derudaf, altid føler jeg, og har altid gjort det. Brudy var cykler fra Børkop til Sahara. Jon Weilemann, Rover Freeze. Er det det der? Jeg ser munden komme. Er det det? For det føler jeg ikke ret viralt. Den stemmer jeg på. Så er der årets sjoveste creator. Går til den danske content creator, der med sit indhold på de sociale medier og har underholdt og fået os til at grine allermest de seneste år. Crew, Max Mønster, Sinan, Johnny Gade, Mathias Bak. Var det ikke Mathias Bak, der vandt sidste år? Jeg føler ikke, der er nogen af dem her, der virkelig... Okay, seriøst, skal vi lige tage... Tænk, hvis Oddmoles stadig var en ting. Oddmoles. Jeg har grint så meget af Oddmoles. Og generelt sådan Novo Pleco. Oh. Dun, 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 dun. Ved hvad? I år, der stemmer jeg på Max. Årets food creator. Yay! Jeg ved allerede, hvad jeg skal stemme på. Går til den danske content creator, som hovedsageligt deler indhold inden for madens verden, som det seneste år har skabt det mest inspirerende og lækre indhold på de sociale medier. 100% Geltoft. Jeg elsker hendes lækkerier. Jeg har også hendes kogebog. Men ellers var der Kasper Drømme, Jakob Jørsholm, Nicoline Lykke og pissegod mad. Ved du hvad? Vi tager Geltoft. Du edder mig med sig. I love your recipes. Årets parent influencer. Går til det seneste års mest populære inspirerende danske mor- eller far-influencer på de sociale medier. Her der har jeg bare at sige, Louise Marlene Hansen, jeg synes edder mig med, at du gør det godt. I så ung en alder, og du bare er mega sej og sådan laver bare alle dine ting og har gang i det hele. Og jeg føler bare, du brokker dig aldrig. Sådan, det er bare, jeg elsker det. Jeg elsker det, fordi det er virkelig sådan, lidt af vidt, hvad du gør det til. Kind of vibe. Og sådan, man kan også bare gøre livet godt-agtigt. Så det kan jeg sgu godt lide. Jeg følger med i Louise Marlene Hansen i hvert fald. Men Amanda og Christian, love you guys also. Årets iværksætter. Går til den danske content creator, som det seneste år har imponeret og inspireret os mest med sin kreativitet, hårde arbejde og iværksætteri. Den eneste, som jeg egentlig sådan lige kender... Jo, Jakob, det er ham, der har det der... Jeg tror, jeg spiste på hans restaurant, Feed Bistro. Men ved du hvad? Girl Power, og den her, den går sgu til Lulu Living. Årets Beauty Create. Årets Beauty Creator. Går til den danske content creator, som med sit indhold på de sociale medier det seneste år især har været med til at fremhæve enten indre skønhed og eller ydre skønhed. Okay, så det er også sådan en indre ting. Umbart. Victoria Arvin Beauty. Ah, jeg tror, jeg har set den på TikTok. Makeup by Mikkel. Helt fair. Han laver jo totalt makeup content. Signe Krav. Love her. Jeg ved dog ikke, hvorfor hun er under beauty creator, for jeg føler, hun er meget mere sådan livsstil og sådan... Jeg ved, har hun nogen hende en makeup video? Det ved jeg ikke. Helena Madeleine. Kender ikke. Jeg ved faktisk ikke, hvem er. I dag vil vi svare på nogle spørgsmål. Laver hun makeup? Jeg ser noget hudplejerutine sådan noget. Men det er jo også... Ja, okay. Anna Munk. Altså igen... Færre, eller, men jeg forstår bare ikke beauty creator, sådan hvor Victoria Garber henne, eller nogle af os, der laver dedikerede beauty ting og makeup ting, det gør Anna jo ikke, altså no offense, love you Anna, men det forstår jeg bare ikke, især fordi der har været beauty jury til den her kategori, så det forstår jeg ikke. Der er selvfølgelig også det der med enten indre skønhed og eller ydre skønhed, men altså sådan, så igen, hvor fanden er jeg heller? Ej, men det forstår jeg ikke. Men det er også, når man skriver det der med enten indre skønhed og eller ydre skønhed, så gør den det lige pludselig, altså kategorien meget bred. Fordi alle kan jo snakke om gode ting, inspirere folk til gode ting, men jeg føler bare, beauty creator, så må det godt eddermame være beauty, altså forstår I? Sådan beauty makeup, you know? I stedet for, at det skal være sådan lidt
blandet, for det, jeg føler, alle klemmes ind under den der, under det der med, at man har fremhævet ydre og indre skønhed-agtigt. Nå, okay. Altså, jeg føler, at vi er herover, men jeg har bare ikke rigtig set, eller sådan, jeg har bare ikke rigtig fulgt med. Victoria Garber skulle virkelig have haft den her, det har hun virkelig fortjent. Hun er bare så god til beauty, seriøst, og sådan, altså... Ja, det er bare hendes ting. Jeg føler, det her det er hendes kategori. Ved I hvad? Vi prøver sgu at stemme på hende her, Victoria. Årets gennemførte indhold. Prisen årets gennemførte indhold går til den danske content creator, hvis indhold det seneste år har skilt sig mest ud på de sociale medier ved at være gennemført i det visuelle udtryk, stil og eller kvalitet. Sonja Lovdal, Christine Slot, Agnes Marie Frey, Jeppe Ølgaard, Rasmus Brohave, Ralle. Jeg stemmer sgu på Rasmus, men jeg... kender bare heller ingen som ham, der virkelig går op i den der kvali. Og vi kan alle sammen godt lide kvalitet. Alt hans indhold er jo også totalt sådan tv-udsendelseagtigt, og det er også det, der er med til at gøre ham til ham. Og det elsker jeg ligesom, at han bare holder fast i. Så jeg føler vitterligt, at det der med visuelle udtryk, stil og eller kvalitet, det er Rasmus Brohave. Så har vi årets brug af stemme. Måden jeg engang vandt årets budskab til Guldtuben. Det var sgu sødt. Går til den danske content creator, som det seneste år har formået at bruge sin stemme på de sociale medier bedst muligt til at gavn for andre og eller til et godt formål. Michelle, mig og Mål. Er det ikke hende der født 3 børn? Det tror jeg. Malle Rimer. Josefine Levin. Jack Style. Agnes Marie Frey. Og jeg har... ikke fulgt med på nogen af de her profiler. Så jeg ved altså ikke, hvem jeg skal stemme på. Fordi jeg ved jo, jeg føler virkelig, at man skal sådan, man skal skulle have fuldt vedkommende for ligesom at vide, hvem man skal stemme på i den her. For jeg føler, det er meget mere end bare sådan overfladisk at kigge på nogens Instagram. Så jeg tror altså, jeg trykker på, jeg ved det ikke, for jeg ved ikke, hvem der fortjener den. Årets gamer går til det seneste års dygtigste og mest populære danske content creator, som har underholdt, engageret og draget sit publikum på de sociale medier med gaming-indhold. Jeg ser jo ikke gaming. Spiller Johnny Gade? Laver han ikke kun sådan nogle react-videos? JK, FIFA, Roasted Toast, Beduna, Robin Samse, Johnny Gade. Hvis Johnny spiller, så stemmer jeg på Johnny. Årets upcoming creator går til den nyere dansk content som er vokset markant i engagement og følger det seneste år, og som publikum vurderer har størst potentiale til at blive en stor profil på de sociale medier med tiden. Igen, throwback til jeg vandt årets mest lovende, som... betyder upcoming. Tilbage i 2015. Look at me now! Ej, men ja. Nomi og Loke. Deres videoer har jeg faktisk set. Jeg har set nogle af deres videoer. De er faktisk cool nok. De laver gode vlogs-agtigt. Gamer Mikkel. Anna Brynald. Det er hende der, der har sådan den der Disney-stemme, føler jeg. William Bry. Grineren. Hvorfor er han ikke under sjoveste? Toby og Camilla. Super søde mennesker. Også. Men jeg føler faktisk, at jeg vil give den her til Nomi og Loke, fordi jeg kan virkelig se, at deres indhold, sådan, de laver på YouTube, det er der kvalitet over. Og man, jeg kunne godt se dem blive sådan store. Og jeg har virkelig respekt for folk, der laver YouTube, fordi, altså ikke for noget, men det tager bare det længere tid, end lige at lave en TikTok. No offense til alle, der laver TikToks, men jeg har bare virkelig meget respekt for YouTubere, fordi der er bare det mere arbejde i det, og det ved YouTubere godt. Så ved du hvad, jeg tror faktisk, at de her, de kan blive ret store, og de er lige startet, og jeg føler allerede, at de er inde i gamet godt. Sådan, man kan mærke, at de har den der gnist. Så kommer vi til årets YouTuber. Det seneste års mest kreative arbejde som underholdende eller inspirerende samt populære danske YouTube-kanal. Paluk og Momme ser alle deres videoer. Natasha Wind ser alle hendes videoer. Det sjove var, at jeg vidste ikke, hvem Paluk og Momme var, før de vandt sidste år. Og så har jeg bare sådan set dem lige siden, fordi sådan, what? Jeg forstår sgu da godt, hvorfor de vandt. De er mega nice. Der er Max Mønster, Morten Mønster og Alexander Husum. Igen, kæmpe respekt til de her tre gutter. I laver sindssygt indhold også. Men ved I hvad, jeg tror sgu, at jeg stemmer på min Natasha. Selvom Paluk og Mommy gør det eddermame også godt, men jeg tror også, I får mange stemmer. Så jeg stemmer sgu på Natasha. Jeg synes, det er sygt sejt, at hun er endt her igen. Så er der årets Instagrammer. Går til det seneste års mest kreative arbejde, som er underholdende eller inspirerende samt populære danske Instagram-profil. Anders Hemmingsen, Signe Krav, Louise Marlene Hansen, Josefine Simone, Melissa Bensen. Anders Hemmingsen føler jeg ikke, fordi det er jo, altså, det er jo folks indhold. Det er jo ikke hans, eller sådan, forstår I? Og han har sådan en hel team, der sådan styrer den. Så ja. Signe Krav, Louise Marlene Hansen, hun er bare aktiv på sådan alle medier, føler jeg. YouTube, Instagram og alt sådan noget. Josefine Simone, hun var ikke nomineret sidste år, men jeg føler virkelig også, at hun er Insta-girl. Hun begyndte at lave sådan noget nyt, kan jeg se på hendes post, hvor hun sådan skriver, sådan blevet rigtig sådan dedikeret på Instagram. Og så har vi Melissa Bensen, og jeg føler bare, at hun poster
vildt meget, og hele tiden, og hun vandt jo også sidste år. Jeg stemte også på hende sidste år. Men jeg tror, det her år, der stemmer jeg på Josefine Simone. Jeg føler, hun har lige uppet hendes Instagame det her år. Jeg føler, hun har fundet de her nye ting, hun lige gør og sådan noget der. Så ja, hun får min stemme. Så har vi årets TikToker. Går til det seneste års mest kreative arbejde som underholdende eller inspirerende samt populær danske TikTok-profil. Kasper Mus. Måden Kasper Mus nomineret. William Bry, det er for mærkeligt. Mathias Bak, Christine Osk. Hold kæft, de larmer derude. Det er for mærkeligt. Ej, jeg er faktisk virkelig i tvivl, fordi der er ikke, altså sådan, jeg er faktisk lidt i tvivl. Kasper Mus er jo gået all in på det der med Søndergaard-videoer, og de popper hele tiden op på min For You-page. Det er for mærkeligt. De er også nogle sjove gutter. Jeg tror, jeg stemmer på, det er for mærkeligt. Fordi at de er simpelthen for mærkelige, altså. Årets Twitch-streamer. Igen, jeg ser ikke Twitch, men ved du hvad? Jeg tror, jeg giver den til Rasmus Søndergaard, fordi at, jeg ved, at han streamer, og det meste, jeg har set af ham, det er vitterligt hans klip fra hans stream på TikTok. Så jeg stemmer for ham. Årets content creator. Okay. Nå, okay, fordi sidste år, så var det sådan årets YouTuber Instagram. Fuck, det larmer. Sidste år var det sådan årets TikToker, Instagrammer, YouTuber, alle de der sådan samlet under én kategori. Men nu her, nu kan jeg se, at der er sådan 5 års content creator. Prisen går til den danske content creator, som det seneste år har været mest kreativ, arbejdsom, underholdende, inspirerende og modig, og som har formået at skille sig ud og givet folk noget at snakke om. Creatoren har fået os til at grine eller græde, og har brugt sin stemme på de sociale medier positivt. Årets content creator går til det seneste års mest elskede og populære... elskede og populære content creator i Danmark. Palukkermøder med Brulibar, Morten Mønster Prodigy og Rasmus Søndergaard. Jeg føler, det er ret sejt, han har cyklet. Jeg har ikke set det, han sådan rigtig har lavet, men det er ham, der har cyklet til Sahara. Det synes jeg også er sejt. Jeg synes også, det er sejt, alt det Palukkermøder, de laver. Jeg elsker deres videoer, hvor de laver de der voiceovers. Sådan, det kan jeg vildt godt lide. Morten Mønster, han er også bare altid ved gamet. Altså, mega sej og sådan, ja, ved hvad, jeg føler sgu Morten, han får den. Han fik ikke nogen pris sidste år, så den her gang, der stemmer jeg på Morten. Jeg ved, hvor meget han går op i det, og hvor mange år han har været i gamet, og han stadig er her-agtig på det her niveau. Det synes jeg er så sejt. Så ved hvad, det er sgu sådan, det kommer til at være. Så nu har jeg stemt til Simpe-prisen. Jeg synes sgu, den der beauty-kategori, den haltede lidt. Især når man tænker på, at der var en beauty-jury, der var med til at lave den. Jeg føler lidt, og det er ikke for at være butthurt eller noget, vel? Men det er bare, altså prøv at overveje. Der er faktisk nogen af os, der laver dedikeret beauty ting. Og så ved jeg ikke, så man bliver bare sådan lidt nå-agtig. Men sådan er det. Det er også, når de laver det der med, at man snakker om indre og ydre skønhed. Det er jo sådan, hallo, lad det nu bare handle om makeup og vitterligt behov på, altså... Forstår du, hvad jeg mener? Ja. Nå, men jeg glæder mig stadig til at komme til showet. Jeg skal jo stadig med og på rød løber og alt sådan noget her. Og sidste år var showet virkelig fedt at være inde og se. Så jeg glæder mig faktisk virkelig meget igen. Det bliver... vildt. Jeg skal også have fundet outfit, faktisk. Det skal jeg faktisk, så det ikke bliver en last minute ting. Men nu trykker jeg stem. Nå, skal vi logge ind med Facebook. Så er jeg stemt til Simpe-prisen, og det kan I selvfølgelig også gøre. Derudover, så vil jeg lige vise, at jeg bliver færdig med min taske. Altså, den er ikke fejlfri, men den er da blevet meget pæn, synes jeg. Altså, det er det flotteste, jeg nogensinde har lavet. Den her rem. Remmen var synes det sværeste, jeg lavede. Den er blevet sådan lidt vakkelvognet. Den er i hvert fald blevet lidt skæv. Men man tænker på, at den her, den er sådan helt lige og flot. Så den her, den er sgu lidt bølget og sådan lidt, ja. Men den her, der er også lidt charme. Den er altså ret flot, den her. I like it. Så det vil jeg bare lige vise jer. Og så vil jeg egentlig bare lige afslutte den her vlog ved at sige tusind tak, fordi I har set med. Hvis I har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv Simpe-prisen, så vil jeg like din kommentar. Og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses igen på næste mandag og i alle mine nye fremtidige videoer. Hej hej!